go. Kick it, kick it, kick it. Ja, ey yo, helt sikkert. Du ved at hvem er kasseret for hvem er lige nu. Ligesom slangen i alle hvor en er, så ender du på boom. Ey yo, helt sikkert. Fuck om du lukker det, jeg har sagt til dig Johnny, at du ikke må røre med frugterne. Ja, og han er kan bedre sin endelig. Er jeg den eneste, der synes han er sådan lidt kvindelig? Jo, jeg styrer den hele dag. Publikum, her har vi Adam, og her har vi Eva. Jo, din rap, den vil man kun dumme af. Du ligesom Adam og Eva uden, de spiste af kunskabens træ. Ej jo, fordi du har et møg flow, og fordi Johnny kan lide at ramme på festival uden tøj på. Jamen, jeg går på festival uden tøj på. Det er sjovt, at det er der har, jeg sætter jer højt, jo, så tag en blodtest. Hvis du skulle have en partner med en ord snak, ville det være en blodtest, ja. Ikke for så meget, for så bliver jeg mega gal. Og så ja, jeg er hele vejen, du er nede i en tave. Ej jo, og det er dig, jeg rammer her. Og jeg jagter dig afsted med min klamme svær. Jeg er den bedste på mikrofon. Hvad er lige nede mellem dig og Eva? I får begge to menstruation. Ja. Skal vi ikke gøre det en gang til alligevel?